Goddag og velkommen til Etikkens Grænseland. I dag der skal vi snakke om et meget omdiskuteret emne, nemlig organdonation. Fordi i onsdags der kom vores helt egen sundhedsminister, Sophie Løhde, med et nyt lovforslag. Og det lovforslag det vil ligesom ændre måden, hvorpå vi danskere vi skal til at donere organer i fremtiden. Hvis loven den bliver vedtaget, så vil den allerede træde i kraft den 1. januar 2025, altså lige omkring 1,5 måned. Men hvad er det egentlig for en ændring, som Sophie Løhde har fremsat, og hvad kommer det til at betyde for os og her og for Danmark? I dag har vi lavet et program, som egentlig skal hjælpe jer derude med at ligesom navigere i den her organdonationsjungle, som det tit kan være. Og måske har I hørt om lovforslaget, måske har I slet ikke hørt om lovforslaget, men lige meget hvad, så kommer vi til at tage blidt i hånden, og så vil vi introducere jer til den nye model, som ændrer måden, hvorpå organdonationen kommer til at fungere i praksis. Vi vil tage et smut ud i marken til Kent, som vi har været ude og snakke med en, der hedder Trine, som venter på et organ. Og så vil vi også lige lave et live interview med en af de interesseorganisationer, som har arbejdet meget hårdt på, at den her lovforslag skal vedtages. Det gør vi egentlig, så vi alle sammen kan blive en lille smule klogere på loven, og så vi måske kan oplyse alle sammen om, hvad det egentlig er, der kommer til at foregå fra den 1. januar, hvis loven bliver vedtaget. Det første, vi vil gøre, det er, at vi lige vil have styr på, hvad det er egentlig for en lov, det er, der er ved at blive vedtaget. Der er i mange år været tale om at ændre loven om organdonation til samtykke, sådan blandt andet vil ligne de andre europæiske landes model. Nu er der endelig hul igennem, og ændringen vil sandsynligvis komme til at træde i kraft 1. januar. Men hvad går den nye lovændring egentlig ud på? Det vil min kollega Tanja Vijayakumar fortælle lidt om i den her korte explainer. Lyt med her. Ja, så håber jeg, I bliver lidt klogere på, hvad den her nye lovændring måske vil medføre i fremtiden. Fordi selvom den jo er lille, så er der jo stadig mange, der mener, at den forventede ændring kan være skelsættende for den måde, vi gør det på. Mere om det vil vi diskutere i senere i programmet, hvor vi har Lasse Heidelbæk, formand for Organdonation Ja Tak med. Nu til noget lidt andet, fordi nu er der omkring 450 danskere, der står på en venteliste til et nyt organ. Og selvom behovet for organer støt stiger, så er der rigtig mange danskere, som ikke har taget stilling til organdonation endnu. Derfor har vi været ude i Aarhus Gader, for ligesom at spørge borgerne om, de har taget stilling til organdonation. Og Der er jo lidt ventetid. Jamen, vi ønsker dig i hvert fald alt held og lykke, og så vil jeg give den tilbage til dig, Anton Christensen, i studiet. Tak for det, Kent. Og det var dig, der var i Aalborg og lige at snakke med Trine om livet som ventelistepatient. Trine venter som sagt på dialysebehandling, og hun håber på snart at kunne få en nyre, der ligesom kan give hende og familien en lidt roligere og mere overskuelig fremtid. Hvorvidt det aktive fravalg kommer til at øge sandsynligheden for det kan vi måske blive lidt klogere på lige her om lidt, hvor vi skal diskutere nært om det. En, der helt sikkert er for lovforslaget om aktivt fravalg, det er Lasse fra organisationen Organdonation Ja Tak. Hej og velkommen til dig, Lasse. Tak. Du er stifter og administrerende direktør af Patientforeningen Organdonation Ja Tak. Og hos jer, hos jer er der vist ingen tvivl om, at det aktive fravalg er det rigtige. Jeg vil egentlig lige starte med at høre om, at hvorfor er det så vigtigt for jer, at det bliver et aktivt fravalg og ikke er aktivt tilvalg? Jamen det er der flere årsager til. Altså for det første, så sådan helt lavpraktisk i forhold til vores demokrati, så er der et stort flertal af danskerne, der synes, det er en god idé, at vi indfører den her model, og de forskellige meningsmålinger, der er lavet på det område, de viser sådan helt op imod 86% faktisk mener, det er en god idé at indføre. Og når så mange danskere synes, vi skal have den model, så bør man så en rent demokratisk set indføre den. En anden ting er også, at danskerne i høj grad får organdonation. Helt op imod 92% af danskerne er generelt får organdonation, og 85% af danskerne kan se sig selv give livet videre til andre, hvis deres eget liv ikke står til at redde. Så når så mange danskere får organdonation generelt, og også mener, at vi skal den her model indført, så er der ikke nogen grund til ikke at gøre det. Det er den ene del. Den anden del er, at man kan se, at man har indført den her model i 26 andre europæiske lande. Og det betyder jo faktisk, at 26 andre, sundhedsstyrelser eller sundhedsmyndigheder i 26 andre lande har fundet, at den gamle model, hvor man aktivt skal ind og tage stilling, og hvor alt for få jo går ind og registrerer sig, jamen den skal udskiftes med en model, hvor man i udgangspunktet er organdonor. Det vil sige, at man egentlig har indgået en kontrakt i samfundet med, en social kontrakt kan man kalde det, med hinanden, hvor man bliver enige om, at det er man i udgangspunktet, hvis ikke man har taget stilling. Hvis vi så... og det er så i sidste ende med til at kan redde nogle flere liv, og det er jo det, vi synes, der er en god idé.
Hvis vi så dykker lidt ned i den her aktive fravalg, så har jeg været inde og læse lidt på både den tidligere model aktiv tilvalg og aktiv fravalg. For mig er der ikke så stor forskel. Hvorfor er det så vigtigt, at I får den her aktive fravalg indført alligevel? Jamen det er fordi, at det er et værktøj, der kan være med til at få flere familier til at sige ja til organdonation. Det er jo sådan, at mange familier i dag siger ja til organdonation. De står med en afdød pårørende, som de ikke kender, hvad kan man sige, afdødes holdning til organdonation. Og her kan nogle familier sige nej. De fleste siger ja, men der er stadigvæk nogen, der siger nej. Og der kan vi se fra udlandet, at når man indfører den her model med aktivt fravalg, så er der de sidste familier, som måske står og siger nej, der er i højere grad flere af dem, der også siger ja, fordi det har man jo besluttet, at man i udgangspunktet er. Så det giver nogle flere organer til transplantation. Skal huske, at hver donor, som vi får ekstra, det giver jo op til 3,5 liv ekstra reddet i gennemsnit. Så det er simpelthen så vigtigt. Så kan man sige, at organdonation, det handler om marginaler. Det er så usandsynligt, at vi alle sammen kommer galt afsted, og så kan blive organdonor. Det sker meget, meget sjældent i forhold til hvad kan man sige, af alle de ting, man kan dø af, så at man lige præcis ligger og også kan være en potentiel organdonor. Der er matematikken allerede meget marginal på det område, så det er klart, at jo flere vi kan få til at sige ja, når man kommer ud i den der yderste konsekvens i meget sjældne tilfælde, jamen, så er det vigtigt, at man enten har forholdt sig til organdonation, eller vi har den her model indført, som jo siger, at man i udgangspunktet er organdonor. Og så kan man sige, hvorfor så indført den også i forhold til sundhedspersonalet og de pårørende. Jamen vi ved fra Island, hvor vi har haft en ekspert på banen også, som siger, jamen altså hos dem, der kan de høre hos sundhedspersonalet, at snakken omkring organdonation bliver lettere, når man har indført det. Fordi så kan man sådan i udgangspunktet sige, vi er det i udgangspunktet organdonor i Danmark, men hvad siger I? Og det gør, at snakken bliver lettere. Det bliver også lettere for de pårørende at træffe en beslutning, når ikke de kender afdødes holdning. Det hører vi også. Så der er mange gode grunde til at indføre aktivt fravalg. Men Lasse, nu skal du høre, vi har talt med Niels Erlin, og han er donoransvarlig overlæge på Rigshospitalet omkring lige præcis den her bløde version af det aktive fravalg. Ja. Han er ikke helt enig med jer, og han mener, at loven ikke vil ændre noget, især rent praktisk. Vi har lige nogle klip med fra ham, hvor han har udtalt sig. Jeg beklager, lyden er ikke helt så god. Du må lige sige til, hvis du ikke kan høre det. Så vil jeg enten give dig en lille recap, eller også så vil jeg spille den for dig igen. Men vi starter lige med at høre et klip af ham her. Tak. Fordi der ikke er nogen ændring. Altså, der er ikke nogen formodning. Der kommer ikke nogen formodet krydser i donorregistret. Det eneste, der kommer, det er, at man åbner et blankt kort for alle borgere, der ligger i CPR-registret. Men der er ikke nogen forhånds tilkendegivelse. Så man skal melde sig på lige fod, som man altid skulle. Altså det her Niels Erlin siger, det er, at der ikke rigtig vil være nogen forskel i selve udfaldet, fordi han mener, at man bare får blanke donorkort. Kan han ikke have en pointe i det? Ja, hvad mener han med blanke donorkort? Det her med, at man ligesom der kommer ikke til at være nogen forskel i, hvem der går ind og melder sig til, fordi det eneste, man egentlig gør, det er, at man bare bliver registreret på donorregistret, men er ligesom ikke i forvejen donor. Nej, men man kan sige, det er simpelt matematik, at hvis vi kan se, at man i udlandet får flere til at sige ja, når de står i en situation med en afdød pårørende, hvor de ikke kender deres holdning, så er det simpelt matematik, at kan man få flere til at sige ja der, fordi man har en kollektiv social kontrakt, så giver det flere organer til transplantation. En anden ting, vi så også kan se, og hvor det også er simpel matematik, hvorfor modellen faktisk giver flere organer til transplantation, jamen det er, at vi kan se i for eksempel England, hvor man indfører modellen i 2020, 2 år senere, der har 11% flere i befolkningen registreret deres holdning til organdonation. Det vil sige, at der er 11% stigning i antallet af nye registreringer i donorregistret, og altså 11% flere i befolkningen, der har vendt at sige ja eller nej til organdonation. Det øger også, det er også simpelthen matematik, at det øger også, hvad kan man sige, sandsynligheden for, at en, der måtte ligge og ende som potentiel organdonor, kan blive det, fordi vedkommende rent faktisk har taget stilling. Så vi ser bare i udlandet, at det har en positiv effekt. Men er vi sikre på, at det er selve lovgivningen, og ikke så meget altså den opmærksomhed, der kommer forbundet med det? Er vi sikre på, at det er lovgivningen, der gør noget, og ikke bare, at det bliver lidt mere bredt kendt, at man kan være organdonor? Jamen, som jeg nævner, så bliver samtalen nemmere for sundhedspersonalet og for de pårørende. Det er én ting. Og så er det rigtigt, at lovgivningen, den kampagne, man kører i et års tid, og i andre lande har man kørt sådan en massiv kampagne i et års tid, frem mod, at man indfører modellen. Og det har selvfølgelig også en effekt, at der er flere, der går ind og registrerer sig. Som jeg nævnte i England, der er 11% flere, der på 2 år går ind og registrerer sig i donorregistret. Og der vil jeg sige, der har man jo også kun kørt kampagne i et års tid, og alligevel så får man 5,5% stigning hvert år i nye registreringer. Så kampagne, ja, det gør noget, men det gør også noget, at når vi ved, at vi lige pludselig er donor i udgangspunktet fra vi fylder 18 år,
så ligger det på ryggraden, ligesom vi ved, at vi må køre knaller, når vi er 15, og bil, når vi er 17. Og så det her med organdonation, det skal jeg også forholde mig til, når jeg bliver 18. Altså det bliver sådan en del, der også ligger på ryggraden den vej rundt, noget latent, noget viden, vi alle sammen har. Så det er på flere måder er aktivt fravalg med til at sætte fokus på organdonation hos befolkningen. Enten igennem kampagner, og også igennem det, at vi alle sammen ved, at vi er det i udgangspunktet, at vi skal huske at tage stilling. Vi har lige snakket med Niels Erlind en lille smule mere, så jeg tænker, vi lige kører endnu et klip. Ja. Fordi man står ikke i donorregistret. Man har et blankt kort. Det er jo en anden dialog, hvis de har været inde og sige ja. Så taler vi jo ikke med dem, og så spørger vi jo ikke de pårørende, så siger vi nu, at har vedkommende sagt ja til donation, så derfor kan vi videre på den måde. Det er mindre selvfølgelig, det er sat krydset, at de pårørende også skal bestemme. Så dialogen bliver jo ikke anderledes af den grund her. Der er jo ikke taget stilling. Altså, det er en lille smule svært at høre, men det Niels Erlind egentlig siger, det er, at ifølge ham, så vil dialogen omkring det ikke ændre sig særlig meget. Nej, ikke særlig meget, men der er netop en stor forskel i, når man... Jeg gør det lige færdigt, fordi jeg har lige lidt flere pointer til det. Okay. Altså, en af jeres argumenter er, at det er ligesom at dialogen omkring organdonation, der vil ændre sig. Nu siger vi, at Niels Erlind, han er donoransvarlig overlæge. Når han ikke siger det, vil ændre dialogen. Er I så ikke bekymret for det? Han har jo alligevel noget praktisk erfaring ude fra virkeligheden. Altså man kan sige, at vi har holdt en høring på Christiansborg, hvor vi får flået både den engelske og den islandske sundhedsstyrelse ind. Og der inviterer vi faktisk flere relevante eksperter på området, og også blandt andet vores det nationale videnscenter for organdonation til den her høring. De dukker desværre ikke op. En konklusion på den høring fra de her 2 lande, og hvor England ligner Danmark rigtig meget, det gør, men også langt hen ad vejen på Island, jamen der er holdningen, at aktivt fravalg giver flere organer til transplantation, og det er medvirkende til det. Og at samtalen bliver nemmere for sundhedspersonalet, og for de pårørende, at beslutningen bliver lettere. Så man kan sige, ja, det kan godt være, at man ikke ændrer ret meget på et intensivt afsnit, fordi det netop er en blød model, hvor familien stadigvæk har det sidste ord nøjagtigt som i dag. Men spørgemetoden er i dag, at Pia har ikke taget stilling til organdonation. Hvad tænker I? Og det andet, man så vil kunne gøre, det er netop der er et lille twist, ikke? Også der, man kan sige, jamen i udgangspunktet, så er vi jo organdonorer i Danmark. Per eller Pia har ikke taget stilling til organdonation. Hvad siger I? Og det gør jo, at man kan med rette vedkommende bedre sige ja, hvor mange måske siger nej til organdonation på vegne af afdøde pårørende, for netop ikke at komme til at gøre dem til organdonorer mod deres ønske. Så ja, det er små ting, men det er alt sammen noget, der flytter noget, og for hvert liv, vi kan redde, der synes vi, det er vigtigt. Men bekymrer det dig ikke, at der er en med så meget praktisk erfaring? Altså, I vil jo rigtig gerne have det til at ud, og I har jo også en god sag i forhold til, at I garanteret for det her lovforslag indført, men bekymrer det dig ikke, når Lille siger, at det ikke vil ændre dialogen? Det er jo det, I håber på. Ja, men det bekymrer mig faktisk overhovedet ikke, og det kommer heller ikke bag på mig. Altså, vi ved både, at Dansk Center for Organdonation og flere, der har med donationsområdet at gøre, har været ude og tilkendegive, at de ikke mener, at det vil gøre nogen forskel. Der kan vi bare sige, at de rapporter, der blandt andet er kommet fra Dansk Center for Organdonation, som jeg ved, at flere af de her eksperter, de læner sig op af, altså hvor man kigger på studier, der er internationale, der har man i de rapporter bare ikke haft de allernyeste studier med, og tager man dem med, de her allernyeste studier, som også er det, der holder allermest data, så er konklusionen klar igen, og det har vi fra en dansk forsker nede fra Aarhus Universitet, Andreas Albertsen. Der har vi fra ham, at tager med de studier med, så er der ingen tvivl om, at aktivt fravalg, det rent faktisk er med til at hæve donorretten, og i sidste ende give flere organer til transplantation. Så nej, det kommer ikke bag på mig. Vi vil ønske, at man så lidt mere til udlandet. Det er lidt ligesom om, vi har fået vores egen holdning i Danmark til, sådan rent fagligt, at det her, det skal vi være imod. Men der kan ikke ske noget negativt ved at indføre aktivt fravalg. Tværtimod, så er der kun positive ting at sige om modellen, og den giver flere organer til transplantation. Nu bringer du mig lidt videre, for du nævner lige præcis Anders Albertsen, som er ligesom ham her i statskundskabs... Jeg ved ikke, hvad han lige er uddannet som lige nu, men han i hvert fald, han bruger I meget på jeres hjemmeside. Jeg synes lidt, I mangler nogle lægefaglige... Han er lektor i statskundskab. Og han har skrevet nogle rigtig fine ting, som jeg også vil læse, men mangler ikke lidt nogle lægefaglige eksperter, der ligesom udtaler sig? Jamen, vi har jo selv talt med sundhedspersonale i Danmark også, og også folk, der beskæftiger sig med transplantationer. Når vi snakker med dem på gangene på hospitalerne, hvor vi også har vores gang sådan flere gange i løbet af året på forskellige hospitaler, jamen, så hører vi opbakning til modellen. Så jeg vil sige, at vi har...
Men altså, der er forskel på opbakning ude når I er ude i marken, og så på deciderede lægefaglige eksperter derude og udtale sig om det. Er det ikke en mangel, at I ikke har dem endnu? Nej, det er ikke noget, at vi ikke har en mangel på. Jeg siger jo lige til dig, at vi netop har inviteret både den engelske og den islandske sundhedsstyrelse ind til en høring på Christiansborg, hvor konklusionen den er klar. Aktivt fravalg, det giver flere organer til transplantation. Så nej, jeg mener, at den lægefaglige, stab i Danmark, de burde kigge noget mere til udlandet. De burde også komme til sådan en høring i øvrigt, når vi inviterer til den. I udlandet, der ser vi, at det giver flere organer til transplantation. Det er i hvert fald klart i både England og Island. Så jeg synes, vi har gjort rigtig meget for både at få lægefaglig opbakning til det her fra udlandet, og synes ikke, at vi mangler noget i forhold til at dokumentere et aktivt fravalg redder liv. Og som jeg netop også fortæller, så alle internationale studier, der er lavet på området, når man lægger dem sammen, både de gamle og de nyeste, som vi også har valgt at tage med, som man ikke har taget med i de rapporter, man har lavet fra Dansk Center for Organdonation, hvilket var egentlig også lidt en gåde, at de mangler, jamen så er budskabet fuldstændig klart og entydigt. Aktivt fravalg giver flere organer til transplantation. Så jeg vil mene, man hænger sig i nogle gamle floskler om, at det her det har ikke nogen effekt. Men kigger man ned i den viden, der er på området, kigger man ned i den erfaring, der er fra udlandet, så er der ingen tvivl. Aktivt fravalg, det er med til at få flere organer til transplantation. Hvad hedder det, Lasse? Hvad siger du til, at vi lige kører et sidste klip med Niels? Jamen, det kan vi sagtens. Det gør vi lige. Ja. Det er den omkring samtykkeformen, der skulle forestille sig, hvad nudging, så er den jo totalt misforstået, fordi den laver jo ikke nogen ændring. Hvis man skal lave nudging, så skal den jo være ærlig og åben og reel. Og så skal man jo vælge det ud, og det gør Sundhedsstyrelsen jo også. Og Dansk Center for Organdonation har også befolkningsrettet oplysningskampagne. Men at lave en lovgivning, som er en illusion, og bruge den som nudging, det er jo efter min mening det sted forkert. Ja, det er igen lidt svært at høre, men altså Niels Erlind siger jo egentlig, at den her lov, det vil bare være en illusion. Og han kritiserer... Ja, så snakker han også lidt omkring ærlighed. Altså, han kritiserer bevæggrunden for loven. Altså, har han ret i det? Jamen, jeg kan faktisk ikke helt høre, hvad det er, der bliver sagt. Jeg kan bare høre, at han snakker noget omkring ærlighed. Så du må gerne lige uddybe, hvad det er, jeg skal forholde mig til. Ja, han siger, at hele den her lovforslag er en illusion, og at det ligesom er bevæggrunden ikke er der, og der ligesom ikke er noget bund i den her lov. Og det er jo egentlig bare det, jeg gerne vil høre dig. Jamen, det er jo der, hvor vi er uenige. Det synes jeg jo har, hvad kan man sige, givet min holdning til, og også dokumentation for, i form af internationale studier og sundhedsstyrelser i 26 andre lande, der indfører den her model. Det er der nok en grund til. Altså, vi er det 27. land, der nu får det indført i Danmark fra næste år. Vi har altid været bagud på organdonationsområdet i Danmark. I 1990, der er vi det sidste land i Europa, der indfører hjernedødskriteriet. Vi er et af de sidste lande, der også nu indfører hjertedødskriteriet. Vi er et af de sidste lande, der er med til i 2016, går vi først i gang med at anerkende den internationale organdonationsdag. Altså, vi har altid været bagud på organdonationsområdet, så at vi skal gøres til eksperter i Danmark, det kan vi ikke. Vi er nødt til at kigge mod udlandet og så også respektere de studier, der er lavet på området i internationalt regi, og se, hvad de konkluderer, og der er konklusionen klar. Så vi er ikke i tvivl. Og det her, det er ikke en model, der vil blive indført uærligt eller hen over natten. Det er noget, man oplyser befolkningen om bliver indført, så er vi alle sammen klar over det, og alle er klar over det, så kan det ikke komme bag på nogen, at vi i udgangspunktet er donor, medmindre vi har sagt andet. Ved du hvad, Lasse? Tusind tak, fordi du var med. Det var en fornøjelse at høre jeres side af sagen. Det er vi glade for. Velkommen. Tak for det. Selv tak. Ja, det var så Lasse Heidelberg, stifter og administrerende direktør i Organdonationen. Ja, tak. Og med Lasses ord er vi også ved at være færdige for dagens program. Vi har været omkring en explainer, der ligesom var med til at forklare, hvad den her lovforslag det egentlig går ud på. Vi har været ude og snakke med danskerne om de er organdonorer, og hvad de synes om et eventuelt aktivt fravalg. Så har vi været ude ved Trine Larsen, som er en forhåbentlig snart dialysepatient, som altså venter på en nyre. Og det er jo et svært og nuanceret emne, og det er betændt. Der er stærke holdninger, det kunne vi høre med Lasse. Vi vil starte med at lige sige tak til alle medvirkende, både Trine, Lasse, Niels og alle dem, der har været med til at lave programmet. Og så ses vi næste gang til en snak om abort, som jo er hyperaktuelt i forhold til det amerikanske præsidentvalg. Tak for at lytte med.